Jeg skal så forklare noget om enzymaktivitet, Gers enzymaktivitet ved nedbrydning af glukose, hvor vi forsøgte det her EGER-aktivitet, der havde ved formål at bestemme aktiviteten af den her gærsvamp, øh, som ligesom havde nogle, hvor vi så ændrede nogle variable, hvilket var temperaturen, substratmængden, en inhibitor, og så gærmængden, der var tilført. Og ud fra det her, der fik vi så nogle resultater, som vi så har afbildet her nedenunder med nogle forskellige grafer, hvor vi så her på den første, der har vi temperaturen på x-aksen, og vi har massetabet op af y-aksen. Massetabet er målt i gram, og det giver ligesom et billede af hvor aktivt det her enzym er, fordi jo mere aktivt enzymet er, desto mere vil massen falde, og derfor vil massetabet jo så også stige. Det er så egentlig også det, vi kan se her på det første billede, hvor vi har, når vi øger temperaturen op mod Gers optimum temperatur, som ligger omkring de 20 grader, så vil massetabet altså stige, hvilket betyder, at enzymaktiviteten den ligesom bliver forøget, så der kommer mere gang i enzymet. Eller ikke mere gang, men der bliver produceret mere. Og det er egentlig fordi, at substratet, det får øget temperatur, så det vil sige, at de bevæger sig hurtigere. Og det betyder så, at der er større chance for, at det her substrat, det vil så ramme ind i et enzym, og så der vil den reaktion så ske. Grunden til, at grafen så begynder at falde lidt herefter, det er fordi, at det kunne muligvis være fordi, at enzymet det begynder at denaturere. Det begynder at denaturere, hvilket egentlig bare betyder, at det går i stykker. Altså den rumlige struktur går i stykker, og derved vil substratet ikke længere kunne passe ind i enzymet, og reaktionen kunne derfor ikke ske. Super. Og så det næste, der har vi substratmængden på x-aksen målt i gram, og massetabet også målt i gram, igen op af y-aksen. Og her kan vi så tydeligt se, at desto mere substrat du putter i, desto mere aktiv, desto mere gæraktivitet vil der simpelthen være. Og det er jo bare fordi, at der er mere substrat, enzymerne ligesom kan arbejde med. Men det her, det er, som der også står, så der er mere substrat, jo større chancen er for, at enzymet møder et substrat, og der vil vi kan sætte en reaktion i gang. Det er så, her er enzymet så dog også en begrænsende faktor, fordi på et tidspunkt vil der være så meget substrat, at alle enzymers aktive sted, de vil være fyldt op med et substratmolekyle, og så vil aktiviteten af enzymet ligesom ikke kunne blive højere, fordi den allerede arbejder på max. Den næste graf her, hvor vi igen har substrat i gram op af x-aksen og massetabet op af y-aksen, giver umiddelbart ikke så god mening, fordi det burde være ligesom op her ved den tidligere, at desto mere substrat du putter i, desto mere aktiv vil enzymet være. Hvor den her graf, den ligesom siger det fuldstændig modsatte, at der vil være mindre gæraktivitet, eller enzymet vil have mindre aktivitet, desto mere substrat man putter i. Man kunne muligvis tro, at det kunne have noget med, at substratet går ind og ødelægger noget i strukturen af enzymet, og derved kan reaktionen ikke ske. Så det er måske, at det er selve substratet, der gør, at enzymet ikke kan fungere, og så vil der jo selvfølgelig ikke være nogen reaktion, og så vil aktiviteten jo så også falde. Den næste her med inhibitoren målt i milliliter op af x-aksen, og igen massetabet i gram op af y-aksen. Den første her, der har vi igen to grafer. Den første, den virker meget forvirrende i forhold til
til den anden graf her, hvor vi igen har inhibitor og massetab. Fordi det her, det vil umiddelbart give, det var det, man tænkte, der vil give bedst mening. Fordi en inhibitor, det er noget, som går ind og ligesom standser en proces. Så derved, når der bliver tilført mere, så vil processen mellem substratet og enzymet så blive standset mere, og derfor vil massetabet så falde. Så den her, det var den, man umiddelbart vil tro var den rigtige. Men hvis man så også lige skal holde øje med måleforholdet hernede, om man så kan sige, fordi der bliver tilført 5 ml, 10, 15, og der er ligesom et spring på 5 ml her, hvor heroppe, der er der ligesom, der har vi zoomet meget mere ind. Så det betyder, at den her som sådan egentlig ikke er forkert. Man har bare zoomet så langt mere ind, at den måske reelt ved tilføjelse af mere inhibitor bevæger sig på sådan lidt mere sådan en springende kurve, som ligesom bevæger sig op og ned, i stedet for hvor vi ser hernede, den bare sådan rimelig direkte nedad, at der måske er nogle lidt sving i det. Og grunden til, at den her inhibitor går ind og stopper, der er ligesom 2 forskellige måder, den kan gøre det på. Den første måde her, hvor selve inhibitoren, den går ind og ligesom har en konkurrence med substratet, fordi at inhibitoren i det her tilfælde ligner substratet så meget, at den simpelthen kan gå ind i enzymet, og så ligesom være på det aktive sted, og optage det her substratets plads. Men inhibitoren, den har så ikke de samme, det er så ikke helt det samme som substratet, så den går bare ind for det aktive sted, og så lukker den ligesom enzymet ned, fordi at enzymet ikke kan reagere med det her inhibitor, så inhibitoren bliver inde i det aktive sted, og der sker bare ingen reaktion. Og den anden her, hvor vi har, at inhibitoren simpelthen bare går ind og lukker for det aktive sted, så der ikke kan komme noget substrat derind. Og så har vi her noget gæraktivitet, hvor vi har ikke gæraktivitet, men gærmængde ud af x-aksen mål i gram, og massetabet i gram op af y-aksen. Igen giver det her god mening. Altså når du har mere gær dernede, så er der mere enzym dernede, hvilket betyder, at der er større chance for, at substratet vil komme ind og ramme et enzym, og derfor vil der ske den her reaktion. Den ligesom med substratmængden, der er den her dog ikke, der er den her så er modsat af det med substratmængden, ikke, hvor substratmængden ligesom havde enzymerne som en begrænsning, så har den her gærmængde så substratet som en begrænsning, fordi hvis på et tidspunkt så vil der være så mange enzymer, at det ligesom vil være substratet man mangler, og så vil grafen jo så flade lidt ud her, som man også skal se til sidst. Og for at ligesom samle det hele, så vil gæraktiviteten stige, hvis man tilfører mere substrat, altså hvis man tilfører mere substrat, hvis man øger temperaturen, og hvis man øger gærmængden. Begrænsningen ved substratmængden, det var enzymet, fordi at der kan være så meget substrat dernede, at alle enzymers aktive sted er optaget. Det er så substratmængdens begrænsning. Temperaturens begrænsning, det er ligesom, hvornår det her enzym begynder at det ligesom begynder at gå i stykker, ikke? Så der ikke længere kan, den tertiære struktur går i stykker, så substratet ikke længere kan passe ind i det aktive sted, og derfor vil reaktionen ikke finde sted. Og gærmængden havde så substratet som en begrænsning, fordi der kan være så meget enzym, at der simpelthen ikke er nok substrat til, at reaktionen den ligesom kan foregå på det samme niveau, og derfor vil grafen så flade ud. Gæraktiviteten vil så også
aftage, hvis man putter mere inhibitor i, hvilket selvfølgelig giver god mening, fordi at en inhibitor den ligesom forsinker eller ligesom gør processen langsommere mellem enzymet og substraten, så der vil aktiviteten jo så også falde.